Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en video på Squid Gaming. Ja. Og i dag så har vi, så det er mig, Julius, men vi har lige taget en lille gæst med i dag. Det, hvad hedder du? Jonas. Ja. Det er, det er simpelthen min fætter. Ja, det er Williams fætter. Og vi skal spille noget Battle Royale Trio. Ja, og mig og William, vi har en crown, fordi vi lige har vundet. Ja, og så joiner Jonas. Og så, nu skal vi lige prøve at se, om vi kan vinde igen. Ja, det håber jeg meget, vi gør. Det tror jeg. Og det er også, vi gør. Lige, så får vi jo en crown win, William. Ja, jeg fik også crown win sidst. Og I skal huske at subscribe. Yep. Vores YouTube. Og så nu lige noget hype i chatten nede for Jonas nede i chatten. Han er altså rigtig. Jeg skriver W i chatten. Eller jeg måske til Jonas. Og like til Julius. Og William. Og I kan skrive i kommentaren, hvad for nogle gaming-videoer vi skal lave, om det er Fortnite eller hvad det nu skal være. Yep. Så er vi lige på vej ind. Trios. Jeg har smart. Ej William, det der skal jeg tænke ikke. Nej, det er Jonas. Jonas. Der er lidt jokers her i. Ja, der er lidt Jonas og sådan ligesom personer. Og husk at subscribe til ham, som der laver. Ja, fordi ellers så godt, så bliver vi rigtig strige. Prøv at se her, så gør vi. Ej, det gør vi ikke. Men ellers så gør vi sådan her. Ej William, stop. Ej, okay, hvad skal vi spille, drenge? Nej, hvor skal vi lande? Olga og hendes familie skal ud og drukne. Nej, William. Ellers så bliver vi rigtig strige. Det var sjovt. Hvor skal vi lande den? Jeg håber, I vil nyde den her video, og så tror jeg bare, vi skal finde ud af det. Nå, hvor skal vi lande, drenge? Der. Okay. Yes. Og vi skal bare have en Jeg er win. smadsen Olga. Ja, for det skal være Junior. William, vil du gerne være kendt som smadsen Olga? Ej, ellers så ikke. Jeg vil hellere blive kendt som Fistik. Okay, drenge, tror I vi vinder eller ikke? Og jeg vil gerne blive kendt som Synes drenge så i X-Factor i går. Nej. Synes Jonas, gør du? Nej, Eller nej, der var jo ikke X-Factor i går. det første om. Ja, men hallo Jonas, ser du ikke? Men hallo, drenge. Jonas, ser du X-Factor fra mig? Ja. Drenge. Har du så set de der rappers, der ikke er ude, der står, var en, og rapperne har lavet Tobias. Men drenge, er det ikke rigtigt? Hvis de tror, vi vinder, så skal de skrive... Skal de skrive ostemad? Ja, hvis I tror, vi vinder lige nu, så skal I skrive ostemad. Og hvis I tror, I taber... Og hvis I tror, vi taber, så skriv... Julius, jeg har nogle minis til dig. Det er mig, det er med mig, Jonas. Har ikke godt glemt mig? Man kan købe en legendary shotgun her i. Kan man? Fedt! Vent lige. Hvad for Nej, jeg har lige købt en legendary shotgun. Det skal åbne. Og så skal jeg også lige have nogle shotgun. Bro, shotgun skulle koste kun. William, er det her din? Mig kan tage den. Tak. Hvordan har jeg guld? Oj. Det er fordi, jeg har købt sådan en der. Oj, jeg har da også guld. Er der nogen, der er... Hvordan kan jeg så shotgun skulle så lidt? Er der nogen... Jeg køber lige godt. Hvordan kan Det koster kun 4. Julius donate lidt. Synes, drenge, jeg har 2 masker. Drenge, jeg har 2 masker. Drenge, jeg har 2 masker. En teleport-mask og en fire-mask. Prøv, manden har og jeg skal fejre. Jonas, vidste du egentlig godt om sådan en uge eller sådan noget, så kommer i Fortnite?
Fortnite hvad? Hvad, William? Hvis du gør det, Hvad for noget, William? hvis du gør det, Jonas. Nej. Hvad, William? Er Fortnite? Hvad? Man kan altså ikke høre dig så godt. Det kan du ikke. Ja, at du Ja. på Fortnite. Jamen, William, du snakker virkelig lavt. Jamen det gør jeg, men det forstår jeg bare ikke hvorfor, fordi Jonas han kan høre mig rigtig godt. Gud, der er nogen oppe på toget. Jeg tror bare, det er hemmeligt. Nej, William, jeg har sgu... Det giver bare ikke mening, fordi Jonas han kan snakke om det. Det er rigtigt. Hallo, kan du godt høre mig nu? Ja. Det er bare lidt irriterende, fordi så skal jeg sætte mine læber på mikrofonen der. Kan du høre mig nu? Ja. Kan du høre mig godt? Ja. Godt. Og jeg har den med mig, så den partykan, og så med. Og det er en af mig. Det er en af Ah! mine første videoer. Ja, det er det nemlig. Ja, Så husk lige at smide en subscribe og så kommer der. Og husk, I kan skrive nede i kommentaren om der skal hvad det hedder. At der skal om vi skal lave challenges. Eller Ja, og hvad for nogle challenges? yes. Hey Julius, du tog lige min maske. Du lige vil Var så det give mig det? den igen. Ja. Lige vil så give mig den igen. Tak. Tak. Boss. Er I klar til hele sprækker? Løb! Det går aldrig godt. William, det brænder. Ja, det var det. Julius, det burde du godt kunne lide. Prøv at se det skin du har på. Hey, Julius kan komme ud. Nej, jeg troede, jeg kunne også du ikke kunne komme ud. Hey, du er ikke sødt. Hey, vent lige på mig. Og jeg har den med mig, uanset hvad de kan. Så jeg ved, hvad det ude i gang til Og jo mere I liker, så gerne lave mere videoer. Kom så, Jonas. Kom, giv den blind for dig. Adorito. Ui. Nej, hvor skal vi hen af? Jeg skal herned. Skriv Q i chatten, hvis I gerne vil have det godt. Et flip, jeg lige lavede der. Og jeg har den med mig uanset hvad vi Skal vi kan. ikke gå i fight, så det er lidt sjovt. Jamen, jeg prøver bare at finde nogen, altså der er ikke nogen, de sidder og kan gemme. Så er nogle camper. Bruce camper. Nej, toget er taget. Men hvad er det for noget? Det er virkelig ikke fint. Jeg har kun 2 våben. Rystning. Jeg har kun en shotgun og en SMG. Hvis der er nogen, der har en AR, så kan de ikke bruge eller finder en masse med fod. Hvis I ikke gider bruge. Jeg mangler den. Ej, Der er nogen, der skyder herovre. Okay, så kan jeg over til dem. De er sådan lidt fast. Dyt. Julius, vil du lige være så smadret? Ja. Ej. Sandhavre stikker. Jeg kan også lige sætte lige en lader i mit headset imens. Der var en bjergside. Julius, den er jeg her. Der er en medalje lige her. Dreng, der er medalje. Jeg skal lige, Jonas. Dreng, lige her. Det var færdig. Død. Jonas, kan du lige tage Der er nogen, der har medalje over os, dreng. Der er legendære. Dreng, jeg har lige fået en legendary af jer, dreng. Det er ikke William, har du en grøn af som eller en eller anden af du skal bruge? jo. Okay, Det er da nice. Den tager jeg bare lige. Synes det går. Dreng, prøv lige at se mit loot. Legendary shotgun og lille SMG. William, vil du se mit loot? Vil du se mit loot? Det skrald her. Julius, prøv at se mit. Jeg har alle dine våben bare i dobbelt. Mit loot, det er også skrald. Må jeg se dit? Ej, det er, prøv at se mit. Nej, helvede, tag SMG'en! Der kommer en. Ja. Det er medalje, folk. Pas på, dreng. Det er medalje. Wow. Den
Let's go! Pas på, dreng. Pas på, der kommer en til. Jeg tager shot. Ej, hallo, jeg vil... Må jeg ikke... Legend! Mythic Mask! Mythic Mask! Jeg har fået Mythic Teleport Mask! Gutter! Den er Mythic SMG der. Det er Jonas, der har den. 145 på her! Nice! Er det ham, der har medaljen? Legendary her. Let's go, jeg fik medaljen! Hvad gør den der medalje overhovedet? Dreng, er der nogen, der ved, hvad den her gør? Your weapon is constantly loading ammo. No, what? Hvor er det smart! Det er faktisk smart! Julius? Hvad? Vent, jeg forstår det ikke. Loader de hurtigt, eller hvad? Nej, Jeg ved ikke, hvad det gør. Det er et eller andet, mit våben reloader. Hallo, gutter, er der nogen af jer? Jeg har brug for noget healing. Jeg mangler shield. Jeg mangler hvid og shield. William. Må jeg godt lige få et racket? Er der nogen, der har noget healing sådan til at få shield? Er der ikke nogen af jer, der har AR-skud? Jeg er kun 61. Ja, jeg har. Der er Jonas. Jonas, der er 90 der. Og så... Jonas, må jeg godt få en af mine med? Nej, du må godt få det. Nu har der bare et big hit, så Kom, gutter. Jamen, jeg har slet ikke, Jules. Jeg har slet ikke noget shield. Der er lige shieldtænder her. Lækker. Må jeg være med til at få den her? Nå, undskyld, Jules. Jeg kom til at... Det er fint. Nå, drenge, måske skal vi ind mod zonen. Ja, jeg har en Mythic Teleport Mask. Jonas, må jeg godt komme med? På din motorcykel. Er det dig, når du har jo kørt på din rigtige scooter? Hallo, dreng. Det kan man ikke. Og alle sammen, husk at skrive, hvad vi skal lave i challenge over Jonas. For eksempel, vi kunne jo lave en anden challenge en anden dag. For eksempel, kun tur som G, det kan I skrive nogen til igen. Eller noget andet. Er det ikke rigtigt, William? Jo, jeg hørte ikke, hvad du sagde, sorry. Det er fint. Hvad sagde du? Der er nogen, der er noget. De vejder. Hvad sagde du? At man bare skal skrive, hvis du spiller om challenge en. Godt. Død. Jeg tager lige snyde, dreng. Der er minisvand. Hey mate, jeg skal lige have noget mere snyde. Okay, jeg vil hellere have det. Og Jonas, prøv at være med til tekstbassiserne. Har du flere? Nej. Er der nogen af jer, der er SMG-skud? Ja. Ja. Jeg har 521. Jeg har 300. Jeg har 258. Ej. Jeg har lige prøvet at tilgå det der. Jeg springer lige en træ, dreng. Jeg springer lige en tankstation. Okay. Jeg synes bare, jeg har virkelig godt ind. Jeg kan ikke tage tankstation, der er i gang med at springe. Det er sjovt. Ja, Jonas, må jeg være med til dem? Hallo dreng, det spawner lige over os! Lots! Det går godt der, dreng. Duft that win. Ej, hvad får man det? Ja, jeg håber faktisk, at jeg vil. William, så har vi fået 2 wins i streg. Yep. Hvornår spawner? Det er godt nok lige lidt. Fordi jeg kan sige noget slat. Hej, William. Hej. Jeg godt at læse. Så, er I klar, boys? Yes, sir. Der er lidt. Hvordan kommer man I believe I can fly. Du bare derfra. Jeg skal bare computer. Hvordan? Jeg mangler noget. Hvis du lige bygger dig lidt højere op, så kan du bare lige komme på. 509. Jeg
William og jeg. Er det her ikke en sindssyg? Hallo dreng, jeg vil gerne lige have medaljen. Er det ikke en sindssyg? Har du ikke allerede? Jo, den må I gerne få med. Nej. Fordi jeg aner ikke, hvad den gør. Jeg kan gøre et eller andet med ammo. Hallo, hvem tager medaljen? Mig? Så vil jeg gerne have den anden medalje. Men så vil jeg gerne have den højde. Dreng, der kommer noget til os! Jeg har 33 liv, jeg... Nej, William, vil du have et medkit? Jeg har med. Jeg hygger. Dreng, der er nogen, der kommer efter os. Hvorfor går posten efter mig, om jeg må spørge? Det er fordi... Hallo, hvorfor går posten efter mig? Det må jeg godt lige bruge noget hjælp. Ja. Jeg er ikke på. Okay, den er lukket. Jamen, der er også andre personer. Er der nogen, der er syge? Nej, jeg vil ikke. No! Hallo, dreng, jeg skal have medaljen, Jeg vil gerne have... Nej, Jonas, katanaen, den der er til Jules. Den der er til Jules. Nå, så tager jeg Jules katana. Tak. Hallo, må jeg Jonas, må jeg godt få det, jeg er mindre liv end dig. Og er der nogen, der har noget shield? Ja, vi tog lige shielded. Hallo. Hvis I finder noget, må jeg så få noget shield. Ja. Lad os stå på kopper. Jeg kan høre Bertha, hun kører. Hvis I ikke ved, hvem Bertha er, så er det min bil. Jeg ved godt, hvem Bertha er. Bertha er ude. Nej, der glejder der noget, dreng. Nej, der prøver at stikke af. De prøver at stikke af, dreng. Måske er der noget shield. Der, de glejder. Den har gave. Det er, hvis du kaster den, så får du loot. Jeg kaster. Dreng, pus, dreng. Ja. Julius, hvor mange af jer skud har I? Dreng, vil I ikke lige hjælpe os? Så jeg skal bare lige prøve den. Julius, har du nogle af jer skud? Jeg har 152. Hvad med dig? Jeg er 85. Nå, lige meget. Hvor skal man ikke bare hoppe ud? Ikke færdig. 59 skud på en. Jeg kommer, William. Om 40. Yay! Og mere. Meget fedt, ja. Lad nu være med finish den første, altså! Lad nu være med finish. Okay, alle sammen. Jeg håber, vi finder det her. Jamen, kommer jeg ikke i live igen. Hallo Jonas, hvis du rebooter mig, så skal jeg have alle mine ting tilbage. Sig det bare. Og Jonas, tag min crown. Tak, crown. Ja. Og Jonas, kan du teleporte dig hen til en reboot-bane? Måske... Folkens, husk at... Der, Jonas, kan du teleporte dig der til Lilla marker. Se, hvis du sprænder... Ja, der. Dreng, vi skal huske at bevare. Kom lige med først, og så gør... Nej! Jonas, kan du overhovedet noget reboot? Rolig, dreng. Vi finder... Storm, du skal 1, Jonas, det kan du godt. Storm, du skal 1. Jonas, kan du også tage min reboot guide, hvis du kan? Ja. Jonas, pas på. Godt. Og bagefter, dreng, kan I så til mit. Og Jonas, kan du så godt lige droppe mine ting? Jonas, drop mine ting. Found alt det der. Nej. Så skulle det. Lad nu være din aim, Tortoise. Ham der, han er aim. Vi ses i næste video. Vi ses. Tak fordi I så med. Selv tak, vi... Nej. Kom igen, gutter.